Godmorgen alle sammen, og velkommen til denne video. Det er lige nu mandag den 29. juli, og jeg skal faktisk til over at handle. Klokken den er ved at være 7, og jeg skal først på arbejde her klokken 8:30. Så jeg tænker lige, at nu tager jeg over og får handlet lidt. Min mor har givet mig en Nutella ude fra min forældres hus, fordi det var min far, der spiste, og min mor spiser ikke rigtig, så jeg fik den. Det viser sig så, at den er fra 2021, eller den udløb i 2021, og den er virkelig ulækker nede i. Og det var lidt træls, fordi noget lige glæde mig til Nutella. Så jeg render så over og køber en Nutella, fordi jeg har tid til det. Og så tænker jeg også at købe noget mælk, fordi jeg skal få en iskaffe. Jeg skal arbejde mandag til fredag, 6 dage, eller 6 timer om dagen. Og så i dag, der skal jeg ud til min farmor og farfar, så der bliver ikke filmet så meget i dag. Fordi de vil helst ikke være på kamera, og det accepterer jeg selvfølgelig. Og det samme gør sig gældende onsdag og fredag, hvor jeg skal ud til min mor. Vi er nemlig ved at tømme hendes hus, sådan at hun kan flytte til byen, fordi hun bor ude på landet lige nu. Resten bliver sådan lidt på gefylen. Så er klokken 8:30, og jeg er så smart ved at gøre mig færdig. Jeg prøver så vidt muligt altid at tage afsted mellem 8:30 og 9:20. Eller en halv time til 20 minutter, før jeg skal møde, kan man også sige. Jeg sidder sådan set allerede ude i børnehaven nu. Og der var lige sat en CD på, mens at, jeg kørte herud, som min søster hørte i går. Det er det ikke slemt. Ja, men tror det er Bamse Kylling. Det er det egentlig ikke. Og efter at have hørt 4 sange på den, så fortryder jeg lidt, men jeg har faktisk selv bedt om den her CD. Det er fra DUI i 2006, da vi var på sommerlejr. Jeg synger heldigvis ikke på den, fordi det er faktisk lidt cringe at høre på. Sorry til dem, der så synger på den, men det er jo, hvad det er. Så har jeg fået fri, og skal tage ud til min farmor og farfar. Nu vil jeg lige prøve at se, hvilken vej der er nemmest at komme ud til dem. Jeg kan jo godt vejen ud, men hvad vil den vej er nemmest? Det vil være mig til at tage en lidt anden vej, end jeg vandt til. Så jeg tror simpelthen, at jeg sætter GPS på alligevel, selvom jeg godt kan vejen. Men bare lige fordi, så får jeg den nemmeste vej. Klokken den er 7:30, og jeg er på vej hjem. Jeg er lige nu i Ulfborg, fordi der var lige et bibliotek åbent. Så jeg er kommet ud med bøgerne, endelig. De har altså også allerede fået en ret stor bøde på min konto. Så lad være at låne for mange bøger. Og i hvert fald være sikker på, at du kan nå at aflevere dem. Nu skete der jo det, at jeg sjovt nok ikke lige har haft overskud til det, fordi min far er døde. Så jeg har fået en lidt stor bøde. Og den må jeg jo bare tage med oprejsbanden og få betalt på et tidspunkt. Men nu vil jeg køre hjem. Så er jeg kommet hjem. Jeg er træt, men jeg skal også bare i seng nu. Klokken den er lidt over 8, og jeg prøver som vidt muligt at gå i seng klokken 8. Crazy, huh? I don't make sense in Idaho. Okay, guys. Alle sammen.
Det er tirsdag, klokken den er 4:15 nu om morgenen, og jeg har lige fået noget morgenmad, og nu skal jeg til at kigge lidt på redigeringen af den video, hvor jeg snakker om min fars død. Hvorfor står det omvendt det her? Det var da irriterende at se på. Og røvhammerne forvirrende, for den sags skyld. Jeg sørger, at det er den sværeste video for mig nogensinde at have redigeret. Jeg har redigeret, hvad der svarer til 4 minutter af den lige nu. Og det er cirka halvdelen af den første dag. Men det er også rart på en eller anden måde. Og jeg ved, at jeg kan lige så godt bare begynde på det nu. Jeg ved også, at det bliver nemmere, jo længere jeg kommer i videoen. Fordi de første 2 dage, tror jeg nok, der er de hårde at skulle redigere. Og det var dem, hvor jeg sådan var ikke mest ked af det, men hvor at jeg gik mest dybt med mine følelser. Hvor de næste par dage, der var det meget sådan noget med, hvad man havde gjort i forhold til de forskellige ting, altså af praktiske ting og besøg og sådan noget. Altså, nu har jeg fået redigeret lidt på min video. Jeg er kommet gennem de 3 første dage nu, og jeg kan se, at torsdag den har sådan en lang video. Og der er cirka en time til, jeg skal gå herfra. Så jeg tænker lige at tage en powernap på en halv time, 3 kvarter. Jeg har styr på det meste, så ja, der er sådan set cirka 1,5 time til, jeg skal gå. Så jeg kan godt nå 3 kvarters tid. Så er klokken ved at være 30 igen. Nu er klokken 2:10, og jeg har fri. Jeg sidder lige nu ude ved kirkegården, den er lige bag mig. Og tænker, jeg skal over besøge min far. Og jeg har grædt lidt hele vejen over. Vil du sige 5 minutter. Jeg har godt mærket, at jeg garanteret kommer til at tage pisse hårdt på mig. Fordi det første gang, jeg sådan er her alene. Men jeg tager min vandflaske med, og jeg tager min telefon med, og så går jeg ellers bare over og sætter mig. De trækker vejret. Klokken er 5:30 nu, og jeg har lige hørt lidt My Fair Lady musik. Selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare er blevet så vild med det. Nå, jeg har nogle pølser her, som jeg fik til aftensmad. Nogle cocktailpølser, som der lige skal over i en anden pande, fordi jeg har en pande med kødsovs, så jeg havde bare glemt at lave cocktailpølser til det. Så der skal vi faktisk lige over, så de ikke bliver dårlige. Klokken den er lige nu 7:30. Jeg er færdig med at redigere videoen. Thank God. Jeg var ved at blive sindssyg af mig selv til sidst. Altså, ja. Men nu tænker jeg faktisk, at jeg vil gå ud og tage et bad, og så vil jeg lige, før jeg går ud og tager et bad, så vil jeg lige få ryddet op her i sengen. Ikke fordi der ruder så meget, men jeg ruder lidt her i sengen. Og det vil jeg lige få fjernet, og så vil jeg lige gå i bad, og så er det ellers tid til, at jeg skal sove. I morgen er det jo en kort dag, i hvert fald i børnehaven, eller kort. Det er en tidlig dag. Jeg skal møde 7:30, og så er jeg fri 1:30. Og jeg er jo altid 6 timer, så det, ja, så det passer. Så jeg skal herfra omkring 7:15. Og så skal jeg ud i børnehaven. Så på vej væk fra børnehaven, der skal jeg lige have tanket og skal ud til min mor. Og så skal jeg hjælpe hende med at få ryddet lidt ud i huset. Og så kører jeg hjem derfra, og så får noget aftensmad og slapper lidt af herhjemme. Så blev det onsdag. Klokken den er snart 5:30. Jeg skal herfra om cirka en halv, eller cirka en time. Nej, 1,5 time. Jeg blev helt forvirret. Jeg skal altså afsted 7:00 i dag. Ja, i morgen skal jeg afsted 6:30. Jeg tror, jeg er blevet forvirret over det 4 gange i dag. Nu er 5:05. Det er den ikke, den er 6:08. Og der er stadigvæk en time til, at jeg skal afsted. Og det eneste, jeg egentlig mangler, det er at pakke en madpakke og få samlet mine pakkenelliker sammen. Jeg tænker lige at sætte mig ind og få lavet noget produktivt. Jeg har jo redigeret i går, efter jeg gik i seng, der fik jeg faktisk redigeret en video til min filmkanal også. Så jeg tænker, at jeg vil få lavet en thumbnail til den og til min vlog fra den uge, hvor min far døde. Sådan at de er klar. Og så har jeg måske nogle videoer, jeg kan begynde så småt at planlægge. Så er 7:10, og det er tid til, at jeg skal have
færdiggjort rutinen for i dag. Det vil sige, at jeg lige skal rydde op fra morgenmaden. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg altid gemmer til sidste øjeblik, men det gør jeg altså. Jeg skal rydde op fra morgenmaden, jeg skal smurt min madpakke, og så skal jeg få nogle af de ting, jeg skal have med. Og så skal jeg ellers ud af døren. Fordi der er sådan 10-20 minutter, før jeg skal afsted. Så nu har jeg lige lidt god tid til det. Jeg har fået lavet thumbnails-billeder, og gjort dem klar til, at de bliver uploadet af sig selv på lørdag og på søndag, de videoer. Og så har jeg fået planlagt en video, og jeg har fået planlagt, hvad jeg skal sige i en video, så skal jeg bare lave den lange beskrivelse, fordi det er sådan en videoguide. Så det bliver en lang beskrivelse. Dagen efter min far døde, der købte jeg sådan en tuna avocado sandwich på vej til Billund. Og jeg har virkelig cravet sådan en i virkelig lang tid nu. Så nu har jeg købt en ny en. Så den har holdt hele tiden. Nu har jeg købt endnu en, og den tænker jeg skal spise ud af min mor. De smager så godt. De er købt i Asp. I min købmand herude. Det smager så lækkert. Godmorgen. Det er lige nu torsdag, og klokken den er 5:30. Jeg skal afsted klokken 6:30. Så der er lige en god times tid til. Jeg har allerede spist min morgenmad og drukket min morgenkaffe. Jeg synes, jeg begynder at få sådan en rigtig dejlig rutine om aften eller om morgenen med at lige sidde og hygge mig lidt i en... Jeg gør mig klar i en halv time, og så sidder og hygge mig i en halv time. Og at jeg så kommer herind, og så kan jeg enten lige tage en lille powernap, hvis at det er det, jeg føler for. Det tænker jeg ikke, jeg skal i dag, fordi at jeg er næsten lige vågnet. Eller jeg kan sidde og arbejde lidt på computeren med nogle forskellige ting. I går aftes, der fik jeg lavet den der liste over alle de videoer, jeg lavede på min filmkanal. Eller jeg lavede en liste over alt det, som der er noget med film at gøre. Jeg gad ikke lave en liste over alle de opdateringer, jeg har givet i løbet af et år. Jeg giver jo en opdatering hver måned, hvor jeg sådan taler om, hvad jeg vil have fokus på, og hvad jeg har fokuseret på, og sådan lidt forskelligt, sådan lidt, hvad er nyt? Hvad bliver nyt? Altså, hvad er tankerne? Så det har jeg altså ikke lige taget med. Det tænker jeg ikke, der er relevant for folk, der ser det nu, hvad opdateringen var i januar. Men det fik jeg lavet i går, og jeg også begyndte at have sådan en dejlig aftenrutine. Eller det er ikke sådan en rutine, det er sådan en... Jeg har altid været sådan en, der stressede lidt hele tiden. Sørgede for, at jeg hele tiden havde noget at lave. Men her på det seneste, så... Altså efter jeg begyndte på arbejde igen her i mandags. Det er jo 3 dage så. Men der har jeg fokuseret på at nyde mine aftener. Og slappe af og nyde den. Fordi hvis man får en god aften, så får man også en bedre morgen. Og det giver mere overskud til mig til at gøre de ting, jeg gerne vil have gjort, i stedet for at jeg siger, du skal det her i aften. Nå. Så hellere fokusere på at få gjort det mellem den tid, jeg er på arbejde, og den tid, jeg skal spise aftensmad, i stedet for at jeg sidder og gør det efter aftensmaden, fordi så bliver jeg stresset, og så får jeg ikke den søvn, jeg skal have. Jeg får ikke den afslapning, jeg skal, fordi jeg vil også gerne lige have lov til lige at puste ud og slappe af. Og så har jeg netop muligheden for, at hvis jeg har lyst til at lave mere end det, som jeg egentlig havde planlagt, så kan jeg gøre det der. For eksempel i går, hvor jeg sad og lavede den der plan, ikke plan, men den der liste over videoer. Og nu der kan jeg også sidde og lave et eller andet produktivt. Men det er ikke noget, som der sådan er et krav, så det er for, altså det er bare for hyggens skyld, det er sådan afslappet. Og hvis jeg ikke når det hele, så når jeg ikke det hele. Så det er det, som jeg har lyst til at lave om morgenen og om aftenen. I stedet for før, hvor jeg deciderede at planlægge hele min dag ned til mindste kvarter. Og der kunne det sagtens være, at efter aftensmad, der var der sådan 3 videoer, der skulle redigeres, før jeg kunne komme i seng. Og det gider jeg ikke rigtigt. Det gider jeg ærligt talt ikke. Så jeg vil virkelig fokusere på, at det er tiden mellem, at jeg har spist morgenmad, og tiden mellem, jeg har spist morgenmad og spist aftensmad, at der kommer ting ind. Og der fylder arbejdet selvfølgelig en god del. Hej alle sammen. Det er fredag, og jeg er lige kommet hjem fra arbejde klokken... Eller lige. Klokken er 14:30 lige nu, så det er 1,5 time siden, jeg fik fri fra arbejde, og cirka 1 time siden, jeg kom hjem. Så ja, jeg har lige fået noget mad. Jeg vil lave bare nogle nuggets og nogle pomfritter. Det var så lækkert. Så jeg betalte nogle regninger. Og det var også rigtig dejligt lige at få gjort. Jeg har købt noget chokolade, som jeg kan få her nu. Og så tror jeg sådan set, at jeg vil lægge mig inde i sengen og se noget børnetv, fordi jeg har brug for lige at
koble af og slappe af. Jeg tror, jeg vil tage noget cola også. Klokken den er lidt i 5 lige nu, og jeg skal til at køre ud til min mor. Regne med, at der er udsendt lidt over 5. Og har lige fundet ud af, at en flæskesteg i ovnen tager altså halvanden time, og ikke en time, som jeg havde regnet med. Så det bliver nok en lidt sen aftensmad i dag, men må det ikke det går. Så kommer jeg nok også lidt sent hjem. Så jeg er nok ikke i seng til klokken 8 i dag. Men det er også weekend, så det er okay. Jeg tror ikke, jeg måske gør det i morgen, for jeg skulle over til min moster. Så jeg tror måske heller ikke, at jeg kommer i seng klokken 8. Men det ser vi til. Nu vil jeg i hvert fald sætte mig ud i bilen, og så vil jeg køre ud til min mor. Så er det blevet aften. Klokken den er 19:59. Så jeg har faktisk næsten nået at komme i seng til klokken 8 alligevel. Det er dejligt. Så skal jeg lige have tisset af, og jeg skal lige have børstet tænder og sådan noget. Så skal jeg ellers bare ind og slappe lidt af her i sengen.